knæ, velkommen til den her video. Der skal jeg lave bare en stille og rolig live update. Cheers. Og lige vi starter den her video, tænkte jeg vil rigtig gerne ned og subscribe eller abonnere ned på den røde knap her nedenunder. Og så vil jeg rigtig gerne give den her video et kæmpe stort like og skrive en kommentar. Det betyder mega meget. Men jeg tænker bare, at vi skal gå i gang med den her video. Altså, lige for tiden, der går jeg sådan og har det lidt svingende, nu kan jeg ikke noget snakke. Sådan, på nogle tidspunkter, der kan jeg være mega sådan nede, trist og sur og virkelig træls. Og så på andre tidspunkter, der kan jeg være mega sådan oppe i tom og være glad hele tiden. Og ja, det er sådan mega besværligt. Men sådan, men sådan overordnet set, der har jeg det fantastisk. Så ja, jeg er begyndt at være mere smilende, det er jeg sådan tit. Men sådan, jeg er begyndt at føle mig sådan lidt, jeg kan åbne mig noget mere og lidt forklare, hvordan jeg har det sådan for tiden. Og ja, så, men sådan, lige for tiden, der kan jeg jo være meget nede, fordi min storebror han ikke rigtig er herhjemme, da han er i militæret. Så det er jeg også lidt trist over, hvis man kan sige sådan. Så i starten var jeg sådan, yes, nu tager min storebror afsted i 4 måneder. Men han er jo hjemme i weekenderne. Så ja, men sådan, jeg gør mærke, at jeg savner ham virkelig i hverdagen. At man ikke rigtig har sin storebror i nærheden. Og ja, det føler jeg lidt er lidt træls. Da man altid plejede at være sammen med ham. Nu har han jo været afsted i en hel måned. For at kunne se dem i weekenderne. Og jeg kan godt mærke, at jeg savner ham mere og mere sådan for hver eneste dag, der går. Og hver eneste søndag, vi skal se ham afsted igen. Og der kan jeg godt mærke, at jeg lige skal trække vejret, da jeg virkelig savner ham. Men ellers sådan, så har jeg det okay, udover sådan, at jeg er lidt stresset nogle gange. Da jeg har mange ting at skulle se til. Altså for eksempel, jeg har skolen, jeg går i en 8. klasse. Og det er sådan meget sådan stressende for mig, da jeg har så mange ting, at jeg skal nå at filme og nå at lave lektier og alle nogle forskellige ting. Og jeg synes det bliver meget presset, men jeg føler selv, at jeg er sådan fint nok med. Udover i nogle situationer, der kan jeg ikke rigtig nå at få lavet mine lektier. Altså, jeg får lidt lavet dem alle sammen, men der er selvfølgelig nogen der lige kører forbi mig, som jeg ikke lige kan nå at få lavet. Men det er selvfølgelig ikke noget, der skal holde mig fra, og heller ikke skal filme eller noget som helst. Lige for tiden går jeg og bruger min tid på, om onsdagen går jeg til dans. Yes. Men jeg har lige haft noget med knæet, så altså ikke sådan, at jeg har haft en skade noget, jeg har bare virkelig sådan ondt i mit knæ. De har ikke kunne se mig på scanninger eller noget, så det er super fantastisk. Nu venter jeg bare på, at jeg kan komme i gang med at danse igen. Og så om torsdagen, der går jeg til ekstra undervisning i engelsk. Da engelsk ikke lige er mit stærke fag, var altså nok mit dårligste fag nogensinde. Engelsk, jeg kan ikke så meget engelsk, da jeg er... Jamen, jeg ved ikke, hvordan jeg skal forklare det. Engelsk, det er bare ikke sådan lige det, jeg foretrækker, kan man sige sådan. Engelsk, det er bare et fag, som jeg ikke rigtig er særlig god til. Jeg har altid haft svært ved engelsk, og jeg er bedre til tysk, og jeg er til engelsk. Så kan man så se det. Men overordnet set, der vil jeg virkelig gerne lære mere engelsk, og det er ekstra mere, der får jeg også hjælp til mine lektier og stile og alt sådan noget forskelligt. Og så får jeg også hjælp til alle mine andre skoleting. Så det er virkelig lidt rart, at jeg har sådan 2 timer, jeg sådan kan sidde og få hjælp til mine lektier. Så ja. Altså mit kærlighedsliv omkring Alexander lige for tiden, det som de fleste nok ved, der er mig og Alexander ikke sammen mere.
vi stod for lang tid siden, synes jeg i hvert fald. Jeg har ikke lyst til at komme ind på, hvorfor sådan, vi stod op. Det synes jeg er en meget privat grund til. Så ja, altså mig og Alexander, vi snakker ikke så meget sammen. Mere, jeg tror at sidst vi snakkede om, det var sådan for en måned siden, to måneder siden, hvor han altså bare skrev til mig, om jeg var klar til at kunne snakke med ham igen, og jeg var sådan, nej, ikke sådan fuldstændig. Altså, det er ikke fordi, jeg savner ham på en måde. Vi havde sådan sammen, det kan jeg godt sådan mærke nogle gange, at jeg savner. Fordi jeg fik mig virkelig sådan tryg ved ham og sådan noget, og hans familie. Der kunne jeg godt sådan mærke, at det lige tog lidt hårdt på mig i starten, men jeg begyndte at komme stille og roligt over ham. Men stadig det er en ting, som jeg gerne sådan, jeg vil holde lidt profil med, og sådan lige slappe af omkring det, der er sket. Jeg har ikke så travlt med at komme videre sådan til en anden en. Jeg venter med at finde en ny til, at jeg føler, at det er ham, at jeg skal være sammen med. Sådan, ja. Jeg tager det meget med rosen fra nu af, i hvert fald med drengen, og så vil jeg hellere sådan lidt fokusere på min skolegang og at lave YouTube og sådan noget. Det føler jeg lidt er mere sådan specielt for mig at skulle bruge min tid på det i stedet for en masse drenge hele tiden. Ja, altså sådan nu her i fremtiden, der er mange der sådan noget, vores lærere, de vil gerne have, at vi allerede skal finde noget nu, hvad vi gerne vil i fremtiden efter 9. klasse. Og der sidder jeg sådan lidt blank. Ja, selvfølgelig, jeg vil gerne kunne forske selv med at kan lave det her YouTube, men det går an på, og sådan mine forældre, de forstår ikke rigtig så meget af det her, jeg sidder og filmer til jer og sådan noget, så jeg bruger meget tid på at forklare dem sådan, det er også noget. Selvom de har meget svært ved at forstå det, og det kan jeg også sagtens selv forstå. Hvis jeg heller ikke kan noget til det, så har jeg heller ikke rigtig forstået det jo. Ja. Jeg tænker på, at jeg gerne vil prøve at kæmpe så meget med at filme til jer og alt sådan noget, da jeg virkelig elsker det. Ja. Jeg elsker, at jeg bare kan have et sted, hvor jeg kan være 100% mig selv og filme og ja, bare slappe af. Men ja, fremtiden, jeg har faktisk ikke rigtig nogen sådan idé, hvad jeg vil fra fremtiden, udover at jeg vil prøve at lave så meget af det her til jer som muligt. Og så håbe på, at det måske kan blive til noget, men det er selvfølgelig ikke noget, at jeg kan sige noget som helst om jo. Det er stadig sådan, de tager en ro og prøver at fokusere lidt på skolen og sådan noget. Så ja, da jeg ikke har så meget tid til mine venner og familie og alt sådan noget. Så, men jeg prøver selvfølgelig at poste så meget jeg kan og filme og gøre alt for at jeg kan poste så meget, men det kan jeg lade sig gøre selvfølgelig. Jeg startede på YouTube, fordi at det var ligesom et sted, hvor jeg følte, jeg har altid været en person i skolen, der aldrig rigtig har kunne fremlægge. Faktisk, jeg fremlægger sådan stort set aldrig i skolen, da jeg har det ubehageligt med at fremlægge, da jeg stammer, som sagt. Ja. Så det er en ting, jeg sådan følte, at jeg kunne bryde en grænse, hvis man kunne sige det sådan, med at lave det her. Ja, men så er det ligesom også sådan lidt en for sjov ting, jeg startede på, sådan, for ligesom at kunne komme sådan ud og prøve noget andet, end bare at være i skole hele tiden og fokusere på det. Jeg har ligesom også prøve at prøve noget andet, og synes jeg også, at YouTube altid har lød sådan, jeg ved ikke, hvordan jeg skal sige det, at YouTube altid har virket sjovt, og noget jeg rigtig gerne har ville, men ikke noget jeg sådan har taget initiativ sådan til før sådan nu her. For
stykke tid siden, hvor jeg virkelig sådan er begyndt at fokusere meget på at filme og redigere og sådan noget til jer. Men ellers så har jeg aldrig rigtig tænkt, at jeg skulle lave sådan det her. Der har jeg bare altid tænkt, så skulle jeg stå i en butik efter 9. klasse eller til en uddannelse eller sådan noget. Men det er som om, at YouTube ligesom er begyndt at virke sådan meget på mig, som at jeg kan være 100% mig selv, og jeg kan slappe af sådan. Og at det ligesom bare er blevet en ting, jeg virkelig elsker. Og jeg håber selvfølgelig, at jeg kan blive ved med at filme i meget lang tid. Og kunne komme med rigtig gode idéer til at filme, og kunne lægge ud til jer og alt sådan noget. Selvfølgelig. Altså lige for tiden i skolen, der... Ja, hvad skal man sige, lige for tiden, der... Altså, jeg har det meget svært med at følge med, hvis man kan sige det sådan. Altså ikke lige at jeg ikke bruger tid på skolen. Jeg synes selv, jeg bruger alt meget tid på skolen, hvis jeg skal være helt ærlig. I forhold til, hvad jeg bruger på alle andre ting. Så synes jeg, at skolen fylder mega meget for mig. Mine forældre vil også gerne have, at jeg fokuserer meget på skolen. Men skolen kan også bare være virkelig stressende for mig, da jeg føler, at jeg ikke rigtig har tid til andet end skolen. Og det er ligesom det her sted, jeg har, hvor jeg filmer, at jeg kan have et fristed, sådan, hvis man kan sige sådan, hvor jeg slipper for skolen og alt sådan noget. Så ja. Men jeg har en skolelivstid, jeg synes ikke rigtig, at de forklarer tingene sådan optimalt. Hvis man kan sige sådan, at de forklarer ikke tingene sådan, så man helt forstår det hele tiden. Og hvis jeg skal være helt ærlig, så mange af tingene, de forklarer, dem forstår jeg faktisk overhovedet ikke. Men sådan, jeg synes sådan, alle de forstår ikke sådan tingene, og så tænker jeg bare, nå okay, så må jeg bare forsøge det. Forsøge at prøve, i stedet for at række hånden op og sige, det her forstår jeg altså ikke. Så prøver jeg mig hellere frem. Men så også mange af mine ting, dem kommer jeg ikke sådan til at lave noget af de lektier, fordi jeg ikke rigtig forstår det. Og at jeg ligesom synes, det er pinligt at skal spørge sådan læreren, når det er noget mega, de andre synes. Og jeg så ikke synes. Og jeg synes bare, at det er pinligt. Men jeg prøver at forsøge at række hånden op så meget, men jeg synes bare, det er sådan lidt akavet. Og skal jeg række hånden op i timer, og sådan har jeg altid haft det. Men lige stedet er der nogen, der kan forstå det? Så var der sådan som eneste var sådan lidt, ja, det forstår jeg ikke. Så det er meget sådan derfor, at jeg ikke rigtig sådan har haft en mod til at snakke i skolen og alt sådan noget. Så jeg har det på en måde fantastisk i skolen, på en måde så jeg heller ikke. Det sidder så meget, ja, specielt for mig. Altså jeg bruger ikke min tid sådan fuldt ud på skole, hvis jeg kan være ærlig. Jeg har jo mange ting, at jeg prøver på at lave udover sådan skolen, som at filme, og så arbejder jeg over en bager. Lykkestervejens bageri. Så yes, der er jeg mega glad for at arbejde om. Vi har et godt fællesskab derovre, så ja. Men det var faktisk alt, jeg sådan havde til jer i dag med, hvordan det går med mit liv. Jeg håber rigtig meget, at I kunne bruge den her video til noget, og at I ligesom kunne følge mig i nogle af tingene. Ja. Men, altså, som sagt før, så håber jeg, at I vil like den her video, og gå ned og abonnere på den røde knap og skrive en kommentar. Det betyder mega meget. Jeg håber, at I vil have en fantastisk tid. Vi ses i min næste video. Hej hej!